Vi har dem alle sammen. Det er noget, vi har til fælles. Det er universelt. Men hvad nu hvis vi fandt ud af, at tanker er neutrale? Tanker er fuldstændig neutrale. De er upersonlige. Tanker er upersonlige. Vi kan næsten ikke, det kan man ikke blive mindet om nok gange, at tanker er neutrale, indtil vi giver dem en eller anden form for betydning, eller vi bedømmer på dem, eller tanker er neutrale, de er upersonlige. Det vil sige, at jeg tænker et eller andet, og så er det fuldstændig upersonligt. Altså det har ikke noget med virkeligheden at gøre som sådan. Jeg kan tænke, at den der juletræsplantage, den er grim. Og andre kan tænke, at den er smuk. Det er fuldstændig irrelevant. Vi kan ikke blive mindet om det nok. Tanker skaber vores oplevelse af livet. Men det har ikke noget med virkeligheden at gøre som sådan. For at komme tilbage til virkeligheden, så er vi nødt til at blive mindet om gang på gang og starte forfra og sige, jamen altså, de tanker vi har, det er bare dem vi har i nuet. Og de skifter hele tiden. Der er hele tiden noget nyt, der kommer frem. Vi er designet til at få nye tanker, nye, friske og inspirerende tanker hele tiden. Det er fandme dejligt at få øje på.